har et rigtig godt sammenhold på kryds og tværs af fodboldholdene, og så har vi det rigtig sjovt at træne. Der er hele tiden mennesker omkring en, også på fodbold, fordi nogen går du i klasse med, og andre går du for eksempel, nogen går du på værelse med, og du kan bare være sammen med vidt forskellige personer hele tiden. Bekæmper vi for! Kom så, gutter!